Her har vi Søren Grimm, og i dag skal vi tale lidt om hans bog Livet dit spejl, om menneskelig udvikling i et reinkarnationsperspektiv. Har du lyst til at starte, Søren, med at fortælle, hvad dine tanker har været, når du har besluttet dig for at skrive den her bog? Man kan sige, at de tanker det begyndte allerede i slutningen af 70'erne, når jeg gik på min psykologuddannelse i Lund. For jeg var allerede interesseret i det her med reinkarnation, og meget inspireret af Martinus forfatterskab. Og når jeg læste på universitetet, så fanns det jo ikke nogen åndelig aspekt af vores psyke. Og det var jo ikke noget med et flerlivsperspektiv, det var jo kun etlivsperspektivet, som al den psykologi, vi studerede, byggede på. Så det er klart, at der var en vis konflikt i mig, som havde reinkarnationsperspektivet, og som var overbevist om, at bevidstheden var noget meget større end det, vi har i vores lille hjerne, så at sige. At hjernen kun er en lille transformator for en meget større psyke, end den vi kunne læse om i bøgerne. Og sådan har jeg jo så arbejdet som psykolog, siden slutningen af 70'erne frem til nu. Og jeg fik leve i en slags to verdener, en psykologividen og en åndelig viden. Og det var meget svært at bygge en bro mellem dem i arbejdet. Men hele tiden har det været en længsel for mig at se, hvordan de her verdener kunne smelte sammen. Så bogen er på en måde et resultat af den længsel at se, hvordan et reinkarnationsperspektiv kan befrugte psykologien og kan sætte den psykologiske viden ind i en meget større perspektiv, hvor man kan sige, at det bliver en slags evolutionspsykologi. Så på samme måde som vi lærer hos Darwin, at vi er på vej at udvikles fra mere primitive dyr til den menneske, vi er i dag, så kan man med åndsvidenskaben hos Martinus se, at det her ikke er slutningen af evolutionen. Den fortsætter til et mere menneskeligt, humant tilstand. Og den retning i vores udvikling, den gør en stor forskel af, hvordan man kan forstå psyken. Og det vil jeg gerne vise i min bog, men også vise, hvordan man kan arbejde med den forståelse, med at selv blive en aktiv del af evolutionen og udvikle sig menneskeligt, altså den personlige udvikling. Der får vi også mange redskaber med den åndsvidenskaben, som direkte kan virke ind i vores arbejde med vores psyke, med vores selverkendelse, og hvordan vi har det i livet. Så når du har skrevet den her bog, hvem har du skrevet den til? Hvem er målgruppen for den her bog? Man kan sige, at i vores tid så er det jo en mængde af bøger om selverkendelse og personlig udvikling og åndelig udvikling. Og det er sådan en gigantisk interesse. Så mange bøger, der kommer ud i boghandlen. Og her så håber jeg, at den store gruppe er interesseret af menneskelig og personlig udvikling, kan få det her med den personlige udvikling sat ind i en større referenceramme. Så mennesker, der er interesseret af åndelig og personlig udvikling, får her mulighed at se det i et reinkarnationsperspektiv. Og hvor reinkarnationsperspektivet viser på en mere, kan man sige, organisk udvikling. For der er så mange bøger og tanker i vores tid, som er præget af, hvad man kan kalde for en quick fix. Så hvis man bare gør de og de øvelser, eller går på de og de weekendkurser, så bliver man et meget bedre menneske. Og det er jo rigtigt, at viden og også øvelser kan hjælpe os på vejen, men med det evolutionsperspektiv, vi ser hos Martinus, så skal den arbejde med os selv også kombineres med en slags tålmodighed og se, at udvikle sin personlighed, at udvikle sig åndeligt, det er også noget, som tager sin tid. For mange mennesker bliver nok lidt skuffet i dag, når de mærker, at et par weekendkurser og et par bøger, som er svært at praktisere i hverdagen,
det giver ikke sådan der en quick fix. Det er noget, som også er et arbejde på lang sigt. Og det er en slags tålmodighed, men også at jeg vil vise på den her gruppe, at det lønner sig virkelig at arbejde på sin menneskelige udvikling. For hver eneste aspekt af os selv, som humaniseres i vores reaktionsmønster, hvor vi mærker, at vi kan tage ansvar for vores udvikling, det frigør energi. Og på den måde så håber jeg, at den her gruppe interesserede kan få en mere videnskabelig forståelse for den personlige udviklingsrolle. Mm. Så den her bog handler om reinkarnation som en rød tråd, kan jeg forstå. Kan du sige noget, for reinkarnation bliver beskrevet på forskellige måder, forskellige steder. Hvordan er din tilgang så i den her bog til reinkarnation, og hvordan kan det forandre synet på os selv? Ja, det her reinkarnationsmodel, den kan sammenlignes med døgnskredsløbet. Martinus viser, at alt går i kredsløb. Så på samme måde som vi har døgnskredsløbet, så ved vi jo fra det, at de erfaringer, jeg gør i dag, det har en indflydelse af, hvordan jeg må have det i morgen, og hvordan min personlighed udvikles. Og på samme måde kan man sige med reinkarnation, at alle de erfaringer, jeg gør i dag, i den her inkarnation, det kommer at påvirke, hvem jeg er næste inkarnation. Så det er virkelig, som sagt, en slags organisk udvikling, hvor vi liv efter liv vokser som menneske. Og på den måde så går det jo fint at kombinere det for eksempel med Darwins udvikling, en gradvis evolution. Så det er ikke, som man kan se, en del tolkninger af Østens tanker om reinkarnation, hvor man ligesom mener, at man kan liksom flytte fra mennesker til dyr. Liksom, det er mere en slags sjælevandring, kan man sige. Sjælen vandrer til forskellige typer organismer. Nej, her er det bygget på, hvad han kalder for et talentkerneprincip. Så skaber vi hele tiden talenter. Når vi træner, spiller musik, så vokser en talent. Når vi træner os i at tænke på en vis måde, så vokser også en talent for at tænke på den måde. På den måde kan vi gradvis forandre vores bevidsthed fra liv til liv. Så det er et område, og sen, når vi forstår reinkarnation på den måde, så viser han også, hvilket også har en spændende indflydelse på, hvordan vi kan tolke psykologien, når han taler om, at som når vi fødes og vokser op, så repeterer vi vores tidligere inkarnationer. Så på samme måde som vi ser inde i moderslivet, at vi først er som en lille fisk, og vi vokser og kommer ud som et lille dyr, som en lille abe, så fortsætter vi at rejse os på 2 ben, vi udvikler sproget, og så mener han, at det ikke kun det, at menneskets evolution viser sig i vores opvækst, men faktisk også den individuelle repetition af vores tidlige udvikling i tidligere liv. Så vi arbejder liksom under opvæksten på at vække det i vores bevidsthed fra tidligere liv, som skal frem. Og det er en proces, som viser sig fortsætte hele vejen, til vi er 30 år gammel. Så er vi liksom fuldvoksne, og så har vi på den måde en mulighed til at forstå det principielle i, hvordan vi har levet i tidligere liv. Så det vi oplever i ungdommen og opvæksten, det er en fortælling af, hvordan vores egen bevidsthed har vokset frem. Så udviklingspsykologien får jo en helt nyt lys, når man ser, at hele vores menneskes evolution, men også den individuelle evolution fra tidligere liv, viser sig i vores opvækst frem til vi er 30 år. Mm-hmm. Nu refererer du en del til Martinus. Vil du fortælle lidt i forhold til din bog? Hvor meget taler du her om Martinus? Hvor meget er det andre ting, du tager med ind i bogen? Man kan sige, at fundamentet for min åndelige forståelse af livet, af min livssyn, den ligger hos Martinus.
Men jeg har også en stor inspiration af Carl Gustav Jung og af Roberto Assagioli med psykosyntesen. Så der har vi ligesom en forståelse for bevidstheden på det mere psykologiske plan også, som jeg kombinerer med Martinus forfatterskab. Så jeg har på den måde, kan man sige, mere en dynamisk forståelse af, psykodynamisk forståelse af bevidstheden, som jeg mener udmærket går at kombinere med Martinus forfatterskab. Men så har jeg naturligvis masser af andre psykologiske idéer og retninger, også for det kognitive, som er jo meget populært i vores tid, hvor vi også finder redskaber for vores personlige udvikling. Så nu nævner du det kognitive her også. Der bruger man jo meget af det her med metoder og skema og så videre. Og du snakkede også om det tidligere i forhold til selvhjælpsbøger, at det er meget med metoder. Hvordan er det i din bog? Har du fundet på den ultimative metode, eller hvordan ser det ud med metoder og selvudvikling? Hvordan skriver du om det i din bog? Ja, man kan sige, at det bliver både det store perspektiv, som viser, at det er livet selv, som er metoden. At hele vores evolution er et spørgsmål om en slags opvågningsproces. Så fra at have været et slags dyr, som ikke er bevidst om sig selv, og ikke har medfølelse, men vi spiser hinanden i dyreriget. Så gradvis gennem inkarnationerne, så vokser vores medfølelse. For overalt, der vi liv efter liv oplever lidelser, der får vi medlidelse og medfølelse. Og der får vi også en voksende evne til empati og forståelse af andre. Så hver eneste område, hvor vi mærker, at vi har medfølelse, der har vi i tidligere inkarnationer oplevet lidelser. Så på den måde så kan man sige, at alt det vi har af intellektualitet, af begavelse og medfølelse, det er et resultat af den gradvise opvågning, altså den metode for menneskelig udvikling, som livet selv har. Men det jeg selv også viser, foruden at jeg refererer til forskellige måder at arbejde og forstå sig selv fra forskellige retninger af psykologien, så viser jeg også, at, som også er bogens titel, at livet er et spejl. For som vi ser i flere åndelige retninger, altså i kristendommen så heter det, som du sår for det høste, og i Østen så taler man om karma, så er det, når vi forstår, at bevidstheden er noget primært, og kroppen er noget sekundært, og at bevidstheden er en slags elektrisk apparatur, så er alle de tanker, følelser og handlinger, som vi har, jamen det er noget, som er impulser på et elektrisk plan, som er bundet i et kredsløb. På samme måde som jeg kaster en sten op i luften, så kommer den tilbage til jorden. Så kan man sige, på samme måde som jeg kaster tanker og følelser, den energi ud i verdensrummet, så kommer det også tilbage til sit ophav, til mig selv. Så på den måde så er livet et slags spejlprincip. Så det jeg oplever i mødet med andre mennesker og med verden, det er dybest set en fortælling om min egen bevidsthed. Og det gør, at man kan sige, i min bog så fortæller jeg om, hvordan vi kan lære os at forstå, hvordan livet hjælper os til at se os selv. Og hvor vi aldrig er offer for ydre omstændigheder. Men det jeg oplever i mødet med andre mennesker, og med naturen og med sygdomme, det er en slags feedback på min egen bevidsthed. Og det skaber en mulighed til selverkendelse. Så det er ligesom den røde tråd i bogen, Livet dit spejl. At hvordan kan jeg lære mig at forstå, hvad livet vil fortælle om mig selv og min egen bevidsthed. Og der kan man sige, at jeg også kommer ind på en slags metode for, hvordan man kan afkode livets tale og tage ansvar for den spejlbillede, man har, til at sætte i gang en egen proces af forandring.
Og når vi kan arbejde metodisk på den her måde til at forstå livets tale, og forstå, hvordan jeg kan forandre min egen bevidsthed, og bygge op et mere og mere humant og kærligt forhold til mig selv, til andre mennesker, til mit mikrokosmos, jamen så får jeg jo mere og mere muligheden til at opleve en harmoni i det livsudtryk, jeg har, den vekselvirkning, jeg har med andre mennesker. Så det er en slags metode, men jeg mener, det er en slags livets egen metode, hvor andre psykologiske metoder er en slags forskellige redskaber i den store metode, at omdanne os selv til at blive mere og mere menneskelige. Mange tak, Søren Grimm.